Det skal lige siges, inden den her video går i gang, der vil jeg bare gerne lige sådan sige til jer, at jeg ved ikke, hvorfor jeg lavede den her video, og jeg ved ikke... Ja. Yeah. Ej, hvor vil det godt nok være dejligt at have nogle chips. Hvad var det? Pringles chips. Ja,